Hej og velkommen til video nummer 13. Mit navn er Susanne. Jeg har sat mig for at filme mig selv i 30 videoer, hvor jeg fokuserer på min intention for 2021, som lyder, jeg ejer min fulde kraft. Og den her video, der vil jeg gerne komme ind på det indre barn, på glæden, på det sjove, på det kreative. Det er noget, som har vist sig i hvert fald i dag, som nogle tegn, der er kommet til mig. Det ene tegn, det var en post på Instagram fra en skøn finsk kvinde, som blandt andet laver shamantrummer, og hun havde postet et billede af den smukkeste regnbuefarvede tromme, hun havde lavet. Og så skriver hun noget omkring den gyldne drage, og at det er en tromme, som er fuld af glæde, og en, man kan have det sjovt med. Og jeg kunne bare mærke, den der tromme, den kunne jeg godt tænke mig. Fordi jeg har meget kontakt med mit indre legebarn, og det har jeg altid haft. Og det har været både nemt og sjovt, og jeg kan også mærke, at jeg har haft en masse censur på. Det her med at være et legende, voksen menneske. Kan man blive taget seriøst, blandt andet? Hvad er værdien af at være legende? Hvad vil det sige med det indre barn? Og hvordan går man med det? Hvordan bliver man taget seriøst? Og hvad er værdien? Så mine indre børn, de bor her i mit hjerte, og har hjulpet mig rigtig mange gange, blandt andet igennem kreative processer, hvor de har guidet mig til at gøre nye, vilde ting ved mine malerier, som jeg ikke sådan ellers ville have turet, men simpelthen ved at lytte til dem, er jeg kommet igennem nogle processer og set mig selv simpelthen på ny, ved at stole fuldstændig på, hvad det var, de havde at sige mig. Så det, at Helena Kahu, som hun hedder, postede den her tromme og snakkede om den gyldne drage og det sjove. Det fik mig så til at huske mine indre børn. Og det løftede min energi med det samme. Og jeg ved, at det er en stor del af det at eje min kraft. Det er at eje og vedkende mig de her skønne indre børn, som jeg kan få kontakt med så lidt. Og virkelig værdsætte det, de har at sige til mig. Den måde, de kan vejle mig på. Den måde, de kan hjælpe mig med at undervise på en sjov og lidt måde, eller holde workshops på en sjov måde. Og det er også det, jeg får tilbage som feedback faktisk, når jeg holder rum for andre, at jeg formår både at lave et inderligt og seriøst og dybt rum, men samtidig er der også plads til bare at være sig selv med hud og hår, og kunne grine, og ja, kunne favne hele det her spektre af at være menneske. Så jeg kunne mærke, at det var vigtigt at lave en video omkring værdien af det legende, værdien af det indre barn. Og så kom der et andet tegn i dag. Hvordan kom det egentlig? Jo, det var fordi vi snakker om, at det snart er vinterferie, hvad vi skal lave her i familien. Og jeg har i mange år faktisk haft lyst til at finde de store trolde, som er blevet bygget af genbrugstræ, og som står rundt omkring i Danmark. Jeg var bevidst om, at der er bygget 6 trolde omkring Københavnsområdet, men det er så googlede det og fandt hjemmesiden for det, så viser det sig, at kunstneren bag, Thomas Dambo, altså har været rigtig flittig i 2020, og nu er der rigtig mange store trolde rundt omkring i hele landet. Og det har jeg så meget lyst til at besøge. Det kalder mine indre legebørn frem. Og så kunne jeg mærke, da jeg så hans hjemmeside, han har lavet sådan et kort, det hedder trollmap.com. Så et kort over faktisk hele verden. Det viser sig, at hans projekt det er spredt ud til USA og også et par lande i Østen. Jeg har ikke det sådan fulde overblik, men der er rigtig mange i Danmark. Så kan man zoome ind på kortet, man kan trykke på de her kryds, og så kan man læse mere om hver enkelt trold og hvordan man finder de her trolde. Og det er altså trolde, som er meget, meget større end mennesker. Nogle man kan klatre på, nogle kan man klatre ind i. De sidder, de står, de ligger på alle mulige sjove måder. De har en fortælling, historie i sig i deres udtryk. Og så får det også folk til at komme ud i naturen. Og får folk til at tænke over det her med genbrug og bruge ressourcerne. Så der er rigtig mange fede lag i Thomas Dambos værk her. Der er det her med, at det er blevet et projekt, som bliver ved med at blive bygget ud. Det kan jo være et uendeligt projekt, der simpelthen bygger ud og bygger ud og bygger ud. Det inspirerer det indre legebarn. Jeg har i hvert fald lyst til at kravle rundt på de der trolde, når vi finder dem. Det her med, at vi skal på skattejagt, vi skal ud og finde dem, det er ikke bare sådan lige. Så fordrer det her natur, det her med at tage ud med sin familie, og få frisk luft og se naturen, og så også få magien med ind. Få magien, få historiefortællingen,
Og også historien omkring det her med at passe godt på naturen og bruge genbrug og så videre. Og det fordrer en drøm i mig om også at have lyst til at have gang i et projekt, som kunne blive verdensomspændende. Jeg har før været inde og mærke på den her drøm, og jeg ved stadig ikke helt, hvad det er. Men jeg tror, det er noget med sange. Fordi jeg skriver sange selv. Og jeg elsker at synge dem med mit Earth Choir. Og jeg ved bare ikke, hvor den her drøm kommer hen. Men jeg fornemmer, at den ligesom de her sange kan brede sig rundt i verden. Og kan både være med til at hele, opløfte, transformere, holde rum for at samle mennesker, når det igen bliver muligt at samle os i cirkler. Der er allerede nogle af mine sange, der er kommet ud og blevet delt med folk. Der er et par enkelte, der er blevet skrevet ind i Grandmothers sangbogen. Og så har jeg delt nogle her på YouTube, som du kan finde. Men jeg har lyst til på en eller anden måde at få sat det ind i en kontekst. At der ligesom er et rum for dem. Et defineret rum. Og det er det, jeg synes er så fantastisk med trollmap.com, som Thomas Damper har opbygget. Der er sådan en hel verden omkring de her trolde. De bliver samlet, selvom de står over hele verden faktisk. Så bliver de samlet i det her kort. Og det vil sige, at dem, der besøger en trold i Danmark, får måske også lyst til på et tidspunkt at tage til USA og finde de andre trolde. Og det hele hænger sammen. De har den samme historie. Trollene er jo indbyrdes på en eller anden måde i samme familie, som de står rundt omkring i hele verden. Og det giver mig sådan en følelse af, at vi er en del af den samme jord. Den her enhedsfølelse. Og den kunne jeg godt tænke mig at bidrage til. Følelsen af, at vi er det samme folk. Så nu siger jeg lidt om det højt her. Altså en drøm omkring at lave en verdensomspændende bevægelse af en art. Jeg føler mig ikke som sådan en politisk kunstner, der kommer til at gå demonstrationer og op på barrikaderne. Men ligesom Thomas Dambo, en kunstnerisk, kreativ ramme, rum, der får folk til at komme ud i naturen. Det vil jeg også meget gerne have med ind i mit projekt, hvad det så end bliver. At det bliver naturbaseret, det bliver noget med sange, det bliver noget med sammenhold og enhedsfornemmelse, enhedsbevidsthed. At forbinde os med hinanden, og det guddommelige at få lov at bare være os selv med hinanden. Så jeg kan mærke, at det er stadig meget svævende, men det, at jeg fik de her to tegn i dag, den ene med trummen, det kan jo være, at der er trummen, der skal med ind i det her projekt, og det andet, det her med Thomas Dambo, hvor han er jo kunstner, han er også håndværker, og han er historiefortæller, og han formår ligesom at binde det hele sammen, og også være miljøbevidst samtidig. Det er utroligt fascinerende. Så det var det, som den her video godt skulle handle om. Den skulle handle om at ære og eje også min forbindelse med de her indre børn. Og jeg tror, jeg vil snakke lidt mere med dem og spørge dem, hvad de synes kunne være sjovt at lave. Hvad kunne være det glædesfyldte? Fordi når først vi finder glæden i et projekt, så er der også brændstof til at gøre noget ved den. Fordi så vil man glæde sig, så vil man vurme op og tænke, hvad bliver det næste skridt? Hvad er det, jeg skal? Hvad er det, jeg skal? Har du lyst til selv at udforske en intention, eller dykke dybere ned i nogle af dine vigtige drømme, store drømme, eller små drømme, så holder jeg rum for en 10-dages videoudfordring, som hedder Dream Out Loud, og vi starter den 11. februar. Du kan læse mere på linket hernede i beskrivelsen under videoen, og du kan altid kontakte mig og spørge ind, hvis du har spørgsmål. Jeg vil elske at holde rum for dig og for dine drømme. Hej hej.